Hej alle sammen, mit navn er Mikkel Nordgaard, og jeg er talsmand for opbakningsgruppen Propaganda, som går ind for legalisering af cannabis i Danmark. Er cannabis farligt? Svaret er nej. Vi er i dag samlet lige i hjertet af København for at stå sammen om at gøre en forskel. At vise politikere, hvad vi som borgere gerne ser ændre. I Danmark er cannabis ulovligt, og det finder vi tåbeligt, da man gang på gang har fundet fordele. For 1000 år siden til den dag i dag er hamplanten noget af det mest robuste naturmateriale, som findes og kan udnyttes på adskillige måder. Hamplanten har altid været billig og fremragende materiale til fremstilling af tøj, redskaber og specielt tovværk. Den har gavnet verden i sådan en mængde, som de fleste de glemmer at anerkende, og at have en stående derhjemme, det kan koste en plet på straffeattesten, bøder på 1000 kroner. Denne forbrydelse bliver dokumenteret på straffeattesten de næste 5 år, og lukker mulighederne ned for folk, som gerne vil tjene samfundet på en ny arbejdsplads. Hvor i Danmark man gerne vil have alle og enhver integreret i samfundet, så samarbejdet mellem borger og kommunen og statskassen går op i en højere enhed. Lad mig rette blikket hen mod USA, hvor besiddelse og indtagelse er blevet lovligt til en vis grænse i visse stater. Flere og flere lande har taget chancen, og nu må vi også vise, hvad vi kan. Fordi tallene viser, at gadekriminaliteten vedrørende emnet er faldet drastisk. Pengene og den forretning, som bagmændene og rockermiljøerne tjener på salget, er blevet taget fra dem, mens flere penge går til statskassen. Hvor er de så nu? Hvor de så nu har fået penge til at sætte mere fokus på medicinske formål og forskning, ældrepleje med mere. Hvad kan vi konkludere ud fra deres forsøg? Altså svaret er indlysende for dem, som tør tænke logisk over situationen. Og det er ganske korrekt, at den rekreative brug af rusmidlet kan være til skade for andre i form af folk, der kører påvirket. Den rekreative brug af rusmidlet kan skade andre. Hvor kommer fra? Det kan skade andre i form af at køre påvirket, nedsat reaktionsevne og hukommelsesreduktion, afhængighed og psykose, hvis man er overfølsom. Men vender man den om og ser på det positive, så kan man for eksempel sige, at brugen af det, der findes smertelindring, der findes dopaminaktivation i hjernen, som udløser glæde, kreativitetsforøgelse og paralyse af kræftceller med mere. Er det i virkeligheden ikke op til den individuelle, om man vil udnytte det egenskaber eller ej, så længe man ikke bliver frihedsberøvet. Det ser ud til lige nu, at flertallet med 54% af befolkningen er for en legalisering af forskellige årsager, og stikundersøgelserne viser, at i gennemsnit hver 5. dansker ryger eller har prøvet. Den rekreative brug af plantens egenskaber er det, som er mest fremme i medierne, og det, som politiet frygter bliver en normal ting for den almindelige dansker. Forskere har netop kommet frem med en undersøgelse, som viser, at cannabis er mindre farligt, end hvad man førhen havde troet. De forskellige sorter af hamplanter har nemlig deres egen potens af de aktive stoffer, det vil sige THC, som betyder tetrahydrocannabinol. Dets høje effekt, det kan variere meget, og med hjælp af den genmanipulation, man har i dag, kan man mindske THC-indholdet og fremhæve det stof, man i medicinens verden mener er et mirakelmiddel mod smerter, nemlig CBD. Og CBD-behandling benyttes allerede i lande, fordi at det kan hæmme kræftvækst hos kræftramte patienter. Bare alene i Danmark er efterspørgselen ret høj,
og højere end myndighederne egentlig går og tror. Det vil sige, at det lovmæssige problem med cannabis, det er, at kampen mod cannabis er en endeløs kamp, fordi det er spild af politiets dyrebare tid. Politiets statistikker viser nemlig, at fra 2019 til 2014 er den procentmæssige stigning af rusmiddelsbrug steget med 8%. Så vores forslag lyder på, at man kunne lave en prøveperiode med legalt cannabis, hvor man ville kunne købe en vis mængde til eget forbrug, eller på et apotek under kontrolleret forhold med aftaler, med rådgivning, med hjælp til dem, som ønsker det. Det er ikke et overraskende Det er ikke et overraskende synspunkt fra den yderste venstrefløj med base på Christiania. Det har nemlig været overraskende at se en socialdemokratisk overborgmester i København gøre det til sit vigtigste projekt for byen. Og endnu mere overraskende er det, at legaliseringen af stoffer i øjeblikket virker til at være den vigtigste liberale mærkesag i Danmark. Liberal Alliance er med, og senest er Venstres nummer 3 til kommunevalget i København hoppet med på den, og har på Facebook endda sagt, at han absolut ikke vil fastholde forbuddet, da han mener, det er bare tosserier. Tilsyneladende er det kun de konservative og Dansk Folkeparti, der i København står med det der ønske. Stofferne er ikke farlige, fordi de er ulovlige. De er ulovlige, fordi de er farlige. Og al logik siger, at hashforbruget og salget vil stige ved legaliseringen. Og det er selvfølgelig en grundig overvejelse, der skal til. Og det er ikke nemt. Et vist argument, jeg vil nævne, er de unges drukvaner. Drukpolitikken tillader nemlig unge under 18 år at købe spiritus på op til 16,4%, hvilket volder mange problemer i vores samfund. Og det kan ikke blive vildt nok. Det er uretfærdigt og direkte ulogisk, at vi ikke har en 18-års grænse for tolerance af alkohol. Hvor er forskellen, og hvor skal den forskel være? Og hvorfor skal der være en forskel? Over 500.000 mennesker mister livet årligt på grund af alkohol. Cannabis er ufarligt og har ikke ét registreret dødsfald på samvittigheden. Cannabis er et stort emne i dag, og mange har en mening, som ikke er blevet hørt. Kampen er langt fra vundet, og vi foreslår lovændring, og vi vil gøre vores for at vise Danmark, hvad der skal til. Og så vil vi høre, om ikke alle tør stå frem og give sin mening til kende, for vi har brug for hjælp.